Nee, es muss ein eigenes Gas der Wasser sein. Ja, dann muss er ein Kopf kommen. Warum soll ich gleich aber? Og nu Rikke i passagen. Og sikkert hen over forhindring nummer 5. Og også 6AB. Og vandgraven passeret uden fejl. Og også 8'eren. Så er Rikke på vej ind til os alle sammen igen. Det går hurtigt, det der. Det var sjovt, så hesten bare sprang. Og det var fejlfri ind i skoven. Hvad er dit problem? Ja, det er problem. Ja. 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 Det er problem